Se Antigua Guatemala, der kan man bo for 10-15 kroner per nat. Men man kan også vælge et luksushotel med alt det komfort, man overhovedet kan ønske sig. Og de koster omkring 180 dollars per nat. Til gengæld så får man jo alt det her, som jo kan være meget rart at vende tilbage til efter sin tur til vulkanen. Lad os lige kigge ind på et værelse her. Der er jo plads nok her for 180 dollars til fire mennesker. Med et lækkert soveværelse, TV og pejs og et meget, meget fint badeværelse. Så har jeg jo sådan set alt, hvad man kan ønske sig.